Nej, ikke den her bane, vi plejer at være rigtig god til. Hello everybody. Jeg hader, når der er en mikrofon med. Bare dræb mig. Okay, kom her. Okay. Hvad fanden, jeg tror lige, du var ham den anden der. Det er det sgu også. Dumme svin. Hvad farve er du? Hvad farve jeg er? Jeg er lyseblå. Hvor var det hen, Simon? Lige foran mig, jeg så ham ikke. Would you please hvor er det sjovt. do me a favor? Shut the fuck up. Okay. Hvor er det godt, mand. Okay, det er meget ikke. Nej. Det gjorde du bare ikke. Det går pisse ondt, det der. Ej! Rolig, vi skal bare lige varme op. Og i det mindste holde den sin kæft. Ja. Altså, han kommenterer ikke på det. Det er han ikke. Det er en fantastisk følelse. Ja. Bare befriende følelse. Jeg tror, vi kan vinde den her rundt. Ja, jeg får helt styrke, ikke? Ja. Nej! Hvorfor dør de ikke, når jeg beder om det? Jeg har bomben! Skynd dig at lægge den fra dig. Ej! Og hvis han vinder den her kamp igen, så også vi alt på ham. ja, så bliver jeg Endless kaptajn. Det bliver han til. Vi bliver nødt til at kalde ham, eller han skal hedde i rigtig godt navn. Jeg tror, det er det. Jeg tror, han skal hedde kaptajn. Endless. Nå, okay. Du skal hedde Fuck, jeg har ringet det der, mand. Jeg er bare ikke i form, mand. Det er helt vildt. Ja, du er ikke i form. Det er det, der er problemet. Du snit, det vil jeg. Okay, jeg skal nok falde ned nu. Shit, det er lort. Hvorfor er det altid mig, der får tæsk? Det er fordi, du står bare sådan åben. Hvor er han henne? Der, til venstre for dig. Derovre her. Ikke der bag dig. Nå, kunne du åbne den der? Så er jeg bare stået, jeg tror det ikke kunne åbne. De kalder på dem. Kalder de på mig? Der er en, der har slået en brud derinde. Skål dig efter ham. No. Så døde du bare. Ja, det gjorde du også, Simon. No! Så døde du, Simon. It's bare you. Så kigger han. He's a point. Så kigger han også. Just it's to your left. I mean to your right. To your right. Yo, Simon, lys me up again, okay? Siger han lugter lort. Skal du sige han lugter? Okay. Nej! That's all. Thank you. Hvorfor lyder han forpustet? Han spiller som en fisk. Som en fisk? Ja. Here's Tommy. Your name is Bob. Hold kæft, det var sjovt.